I tutorial 2 vil jeg lave rammer og vinduer til og dør til kolonihavehus på den her bagside. Før jeg gør det, så vil jeg lige lave siden af huset også. Og den anden side er herover, man kan se, at den er 4500 mm bred og selvfølgelig det samme højde. Og så er der placeret et vindue fuldstændig med ind til det her på 2050 mm i bredde. Så det tegner jeg lige på samme måde, som jeg gjorde bragsiden. Jeg går simpelthen op i min front, og så tager jeg et rektangel. Og 2700 og 4500. Og så tager jeg lige mit flytteværktøj, fordi jeg vil gerne have, at det også starter i 0, så de har samme højde. Jeg laver et nyt rektangel. Og denne her gang vil jeg ikke klone rektangel, fordi jeg kopierer simpelthen det vindue, jeg laver herover i. Så jeg starter bare med at align den hertil, og så slår jeg den her absolute mode ind, hvor jeg kan flytte vinduet 500 mm til højre og 1100 mm opad. Jeg laver rektangel om til en edible spline, attacher den anden herovre, og så ekstruderer jeg bare, og så tager jeg så, den her gang gør jeg det omvendt, så nu kloner jeg den her, og så den der er klonet, den sørger jeg for, at den kun er 25 mm bred. Der er lige en ting, jeg skal huske at gøre, og det er, at indervæggen herovre, når jeg sætter de her dele sammen, så risikerer jeg, at indervæggen kommer til at stikke ud igennem ydervæggen på den side, der vil gå op her. Så jeg tager simpelthen lige og laver alle mine indervægge lige 10 mm mindre, det gør jeg meget ved at markere vertexpunkterne på begge sider, i det her tilfælde skal det 10 mm til den ene side, og i det her tilfælde skal det så 10 mm til den anden side. Og det, mens jeg husker det, så må jeg hellere gøre det over i den her også. Sådan der. Og så kan jeg lige gå ud af det her, og så lige lægge de samme materialer. Ja, det er jo ikke materialer, men i hvert fald de samme farver på de to her, som man kan se, hvordan de kommer til at se ud. Og sådan fortsætter jeg faktisk bare hele vejen rundt om huset. Den her, det er, der er altså ikke noget specielt i den væg, der går ned her, heller ikke noget, sker der ikke noget specielt ved. Heller ikke den her, og den her, der kommer så en åbning til et par døre ud fra soveværelset. Og så kommer den her, som jeg så vil lave i en separat video med foldedøren, der er her, fire foldedøre. Men tilbage til videoen her, hvor jeg skal til at lave døre. Og det jeg gør, det er, at jeg underhider alting. Og så kommer de her, hvad hedder det, rektangler frem, som jeg lavede før, som har den rigtige størrelse og den rigtige placering. Og dem skal jeg bruge til at lave mine vinduesrammer af. Det der er lidt problemet med det her rektangel, det er, at det jo bliver for stort, så jeg prøver lige at lave det en lille smule mindre, fordi jeg jo netop gerne vil have sådan lige 5 mm luft, så jeg forhåbentlig kan se, når jeg tegner det eller renderer det endelige billede, kan se, at der er i det her tilfælde vil det jo være en gummifuge kant, men altså en mørk kant rundt. Rektanglet i det her er rimelig let at lave. Jeg laver det om til en edible spline. Jeg går ned i spline, og så vil jeg have en ramme på vinduet på 45 mm. Så det skriver jeg hernede i outline, og så er vinduet sådan set færdigt. Jeg skal bare vælge, hvilken dybde mine vinduer har, og i det her tilfælde, der vælger jeg at ekstrudere dem i 100 mm. Så
Jeg er nødt til at lave en lidt besværlig ting, fordi hvis jeg kommer til at tage et billede, hvor jeg står lige ud for vinduet, så er der luft her imellem, og det kan man faktisk se. Så jeg er nødt til at blokke det. Og jeg blokker det ved hjælp af et rektangel, der er lidt større. Det går så hernede til. Nu tager jeg ikke tal, men nu behøver jeg ikke være så præcis mere. Og så slår jeg den her Start New Shape frem, fordi så kan jeg faktisk lave hullet i mit rektangel med det samme. Så nu har jeg en ramme, som bare skal være sort. Og den laver vi bare 10 mm bred. Og så har jeg mit glas, som er, den kan vi endnu større. En boks, og den behøver ikke gå helt ned til gulvet. Så får det ikke en forskel på det der, og den har sådan mit glas til 20 mm tykt. Så det her, det kommer til at se forholdsvis realistisk ud. Nu skal jeg lige placere dem i forhold til hinanden. Jeg lukker lige materialer. Så går jeg lige ind her. Og så slår de gridnettet fra et øjeblik ved at trykke på G. Så kan jeg se, at det her det er rammen på mit vindue. Og den vil jeg gerne have starter. Og jeg er ikke præcis længere, for det behøver jeg ikke at være. Fordi ting, en tiendedel millimeter kan tømmeren sikkert heller ikke sætte det. Det jeg dog er en lille smule præcis med, det er, at den her, det her rude vil jeg gerne have 20 mm inde i rammen. Jeg prøver lige at slå 20. Den er højere overvej. Og så skulle jeg have den her, der er den sorte kant. Den skal jeg bare huske, den ligger. Den skal ligge sådan, at man ikke kan se. Så skulle vinduet være færdigt. Og jeg giver det lige nogle materialer. Vinduesrammer vil jeg gerne have af. De får lov at blive grå. Og så skal jeg lige have noget glas i den her. Så vi tager lige og siger, at den er 60 gennemsigtig. Og en der er som glas. Og så var den lille bitte sorte, som nu er skriggrøn. Og det var den der kant, jeg har her. Den prøver jeg lige at lave helt sort. Og den skal slet ikke være hverken reflekterende eller noget som helst. Den skal bare være sort. Og det bruger jeg Assign Material til. Så nu er den sort. Og jeg kan godt prøve at lave, selvom der ingen lys er eller noget som helst, den første lille rendering af, hvordan det ser ud. Det ser ud som om, at vi ikke er ret tæt på. Jeg zoomer lige en anelse mere ind. Og så prøver jeg lige at rendere igen. Og ja, det ser fint nok ud som et vindue forløbig. Jeg er nu klar til at gå videre til den næste herinde. Og den er lidt på samme måde, alligevel en lille smule speciel. Jeg har min ramme, der skal holde døren her. Jeg tager altså lige kloner den en gang mere. Så jeg har to. Fordi den ene den skal bruges til at ramme, og den anden den skal bruges til døren. Og igen her, der går jeg simpelthen ind og trækker 10 mm fra. Så jeg får en lille kant rundt. Jeg kan i det her tilfælde bruge højklik her og sige Convert to Edible Spline, så for at gå her, så ved man, at man også kan det. Og så tager jeg går ned i min spline og giver den sædvanlige outline på 45 mm. Sådan der. Og mens jeg husker det, kan jeg huske at extrude den til de 100 mm. Så det er sådan set min dørkant. Så skal jeg lige ramme den anden oprindelige her. Og så skal vi se, prøve at se. Det bliver nu bliver lidt sværere. Jeg prøver simpelthen ikke at regne. Hvis den er 2000, så bliver den præcis samme størrelse som den anden. Hvis jeg skal bare trække 100 fra, sådan der. Og en præcis samme størrelse, men der skulle også være en kant. Så får jeg en kant mere, og igen, den skal laves om til netop på spline. Jeg går ned i spline, og jeg vælger en outline på
45 mm. Nu skal jeg lige passe på, fordi det her, det kommer ikke til at passe. Det gjorde den det alligevel. Nå. Den skal jeg lige have skjult. Der skal ikke være en kant hernede, så stod man jo ind den, når man går ud af døren. Det er jo rimelig træls. Så jeg er nødt til lige at skjule lige den ramme her. Og så går jeg lige ind i min spline her. Og så sletter jeg den. Og så tager jeg de to vertex-punkter her, kører ned forbi. Og så bruger jeg min trim-funktion til at fjerne den, den og den. Og jeg bruger min vertex weld-funktion til at smelte dem her sammen. Og så kan man se, at kanten skulle heller ikke være her, så hvis jeg lige behøver ikke være 100% præcis. Så jeg lige kører dem ned, så de er cirka lige så langsomme. Igen, man kan ikke se, når man kommer herud, om der er en tiendedel millimeter forskel eller ej. Og det samme gælder så for døren, der ellers var færdig. Den skal er det hurtigste egentlig bare at tage og flytte de nederste vertex-punkter. Så de kommer hernede. Sådan, så døren rigtig. Jeg tager på fuldstændig samme måde som badeværelsesvinduet til venstre og laver en sort kant, som kan dække for at man ikke kan se igennem ruderne. Og jeg skal bare huske at ekstrudere den ind 10 mm. Og så skal jeg lave mit glas. Det gør jeg igen af en boks, som bare skal være større. Og igen går jeg ud og tager lige at placere dem i heroppe først. Først tager jeg lige de to rammer, eller rammen af døren. Og så skal jeg se glasset, det var lidt svært at se farvemæssigt. Den vil jeg have til at starte 20 mm op. Og så skal jeg bare smide materialer på. Ja, vi kan starte med glasset, så kan jeg da se, hvor jeg er henne. Og så kan vi tage den der skulle være sort. Og selve rammen. Den fik vi slå og bruge blive den der grå. Og der er vist en af dem, jeg ikke har fået ekstruderet. Hvis jeg kan ramme den. Sådan der, og på samme måde laver jeg faktisk vinduet. Så jeg kan lige vende tilbage, når jeg har lavet alle døre og vinduer i alle siderne af huset.